for Danmark og Berisha for Albanien. For Horsens-spilleren Basat Berisha er det en drengedrøm at løbe på banen mod Danmark. Han tror naturligvis på albansk sejr og måske endda kun et Berisha-mål i parken. Albanien har gyldne muligheder for at levere overraskelsen mod Danmark. Med uafgjorte resultater mod både Sverige og Portugal tror spillerne nu også på point i morgen. We make some surprises sometimes, and the same I hope also in Denmark in parken. Albaniens hollandske landstræner tror også på overraskelsen og er træt af at forholde sig til, at alle forventer en dansk sejr. Jeg ben niet zufrieden wenn ich verliere. Das habe ich nicht gelernt. Das ist ein bisschen schwierig. Det kommer heller ikke til at ske, hvis man spørger Horsens-angriberen, som ser frem til at spille i parken for landsholdet. I really hope that I make a good game and maybe I can score a goal. It would be fantastic for me, also like a dream to score a goal in Parken against Denmark, because I'm a player from Denmark in Superliga, so it will be really special for me.